Jeg advarede dig, herre. Stop nu, ellers er der ingen vej tilbage. Du vil miste alting. Jeg har intet at miste. Jeg er sønderknust, og det er fordi du står lige der, min smukkeste Emily. Men nu ved jeg, hvad jeg må blive, for det er ikke forbi. Jeg vidste ikke, at kraften kunne gøre det her. Herre, det her er forkert. Hvis kaos får de stykker frem, så vil jeg skabe kaos. Det er ikke sådan, de her kræfter bør bruges. Det er heldigvis min beslutning. Intakt. Nu skal du høre, hvad jeg vil gøre. Smykkerne får jeg, min ven, og med dem får hun et liv igen. Men det er umuligt. Jeg vil se, og jeg vil tage. Jeg vil finde med dit slag. Knuse det, der kræves, til hun vågner. Nu tager jeg alt. De værste først. I kom som kaldt. Kom og sluk min tørst. Giv mig jeres sorg, giv mig jeres vrede. Kom for lov, jeg tager jeres glæde. Herre, det må du ikke. Stille! Kaoset hersker nu! Og se, kaoset hersker nu! Det her er ikke den ultimative kraft. Den ultimative kraft er... Stille! Jeg ved, hvad der må gøres. Det mørkeste, som i dig bor. Jeg tager den gnist, puster flammen stor. Vær en sjæl med sværdens skær. Giv hok magten her. I får mening med jeres sølle liv, helt uden at se mit sande motiv. Det virker ikke på mig. Nå, pyt, du arbejder for mig. Søg! Og se, kaos er her.